De sidste par måneder har jeg arbejdet på en serie, der hedder Not Everybody is Meant to Fit into a Box. Den består af forskellige væsener, der er mast ind i hver sin lille kasse, og tilsammen danner de et stort værk. Det er et værk, der betyder mange personlige ting for mig, fordi jeg aldrig nogensinde har haft lyst til at passe ind i en kasse, eller følt, at jeg gjorde det. Altså, jeg er ikke en bestemt type, jeg har ikke nogen bestemte type venner, jeg har ikke en bestemt stil. Og førhen så jeg det meget som et problem, eller jeg prøvede meget at finde ud af, okay, hvilken type kunne jeg være, eller sådan, hvilken kasse kunne jeg ligesom passe ned i. Men jeg følte bare, at det udelukkede så meget andet, altså, som også var en del af mig, eller sådan, når jeg prøvede at gøre mig selv lille til at passe ned i en lille bitte kasse, så var der så meget andre sider af mig, som så skulle holdes nede. Og det er også det, jeg gerne vil have. Det her værk ligesom skal vise, at det er okay at gøre sig selv stor, og det er okay at fylde og udleve alle sider af en selv. Man behøver ikke bare vælge én side eller 2 sider af sig selv, som man viser frem, og så skal man ligesom undertrykke alt andet. Man må gerne leve fuldt ud med alle de sider, man indeholder, og det er det, der gør en inspirerende og sjov, og det er det, der gør, at du kan connecte med mange forskellige mennesker også. Det sjove og paradoksale med det her er jo også, at førhen følte jeg lidt, det var min hemsko, at jeg ikke passede ind i en bestemt kasse. Hvor nu vælger jeg altså at bruge det mere som en kæmpe styrke, det her med ikke at passe ind et bestemt sted. Fordi det gør bare, at jeg passer lidt ind alle steder på en måde, fordi når jeg udlever alle mine sider af mig selv, så vil jeg altid kunne connecte med forskellige slags mennesker på et eller andet plan. Der vil jeg bare gerne åbne op for, at man både kan gå i alt det tøj, man bare synes er flot. Det behøver ikke at passe ind i en bestemt stil, man ligesom skal vælge. Bare fordi du udlever din sjove og fjollede side, behøver ikke at gøre, at du er skør og dum. Bare fordi du også har en nørdet side, betyder det ikke, at du er kedelig. Og altså, at alle de her modsætninger godt må leve i en person, det synes jeg er mega fedt. Og så det er det, jeg har arbejdet på de sidste måneders tid. Min plan det er, at jeg lægger de små værker og random steder rundt omkring ude i offentligheden, så folk kan finde dem. På den måde bryder væsenerne også ud af deres boks og bliver sat fri i verden. Jeg kan godt lide tanken om, at helt forskellige mennesker med forskellige baggrunde, aldre og fra forskellige lande, som måske ikke har noget som helst til fælles og aldrig vil møde hinanden, alligevel bliver forbundet ved, at de sammen ejer dele af det samme værk. Bag på hvert værk er der en QR-kode, så dem, der finder et, kan sende et billede af sig selv sammen med værket. På den måde kan jeg samle værket igen gennem alle de mennesker, der kommer til at eje en del af det.